I denne her video skal vi tale om et helt nyt bilmærke. Endnu et nyt bilmærke, endnu en kinesisk elbil. Nej, det her, det er en sydkoreansk elbil. Og mærket har vi faktisk set før. Der lavede de bare biler, som var rigtig, rigtig stykke, og det synes jeg egentlig ikke, den her er. Vi skal også tale lidt om dæk, der har det svært ved at gribe asfalten, og så skal vi tale lidt om prissætning, når det er som om, den er foretaget, efter man har spist en stor håndfuld svampe, man selv har plukket ude i skoven, uden helt at vide, hvad det er. Vi skal tale om den nye KG Mobility Taurus elbil. Det her, mine damer og herrer, det er KGM Taurus. Og så kan du med god ret sige, hvad fanden er det for et mærke, Henrik? Det har du aldrig hørt om. Nej, men det er jo derfor, at du skal se Kuffert og Gørnes YouTube-kanal. Så lærer du om nye mærker, ikke? Vi starter lige med det her. Der er bilen, der lige spiller melodi, og så man låser. Kommer der en anden melodi? Det kan helt sikkert slås fra, at sende en undermenu. Det afslører, det er, at den der bil, den er fra Asien. For i Asien er de helt tosset med lyde. Og den her, den er fra Sydkorea. Og Sydkorea har jo en stolt automobiltradition med både Hyundai og Kia som deres sådan, primære store producenter. Man kan huske, at der engang var noget, der hed SsangYong. Det var et bilmærke, der lavede biler med rigtig mærkelige bagender. Sker der noget, der dæmmer nu? Jeg er ikke så mærkelig den bagende her, som når de lavede rigtig, rigtig mærkelige bagender. Men det her, det er et firma, der er bygget på... Jeg skulle til at sige resterne, eller lad os hellere sige fundamentet af SsangYong. Men inden vi graver os for dybt ned i bilen, så skal jeg lige sige, at denne her video er bragt til jer i et samarbejde mellem Kuffert og Kørehandsker og DCC Energi. De leverer ladeløsninger, og det synes jeg da lige, vi skal tage og kigge lidt tættere på. Altså sådan en DCC Energi ladeløsning. Se nu bare her. Man kommer hjem. Helt simpelt. Slukker sin bil, holder i sin indkørsel, plukker den ind i sin bil, og næste morgen, så er der over 500 km rækkevidde. Okay Henrik, du får det til at se rimelig let og simpelt ud, det der med strøm, ikke? Og det er det også, men der er rigtig mange, som ikke er helt overbevist nu. En af dem, det er min far. Far, jeg bliver nødt til at låne dig. Du er sundt elbilskeptisk. Ja, det er jeg. Ja. Og jeg forestiller mig, at den der proces med at skulle få en ladestander og elselskab og alt det der, det skal du ikke bede om. Jamen, hvordan får man en ladestander? Henvendt til elselskab, eller hvordan gør man? Der er forskellige ting. Hvis du får den her Zaptec fra DCC Energi, ja. Så ringer du til dem. Det koster 10.000 kroner. Så kommer de ud, sætter den op, og så koster den 79 kroner om måneden. That's it. Står den der? For ja. Godt. Ingen bøvl og ballade. Og så har du en elektrisk tankstation i din forhave, som kan give dig 500 km hver nat. KGM står for KG Mobility, og KG står sikkert også for et eller andet. Og så hedder den Taurus EVX, og for et par uger siden, der havde jeg den i mine automobilnyheder, og der sagde jeg, Taurus, det er nok noget med tyre og lavet sådan noget, men det er det ikke, det betyder tårne. Så det er en tårne EVX, EV fordi den er en elektrisk bil, og X formodentlig fordi, at det er en firehjulstrækker, som jeg ikke har nu har fundet, at man åbner bagklappen på, og det kan man ikke gøre for nøglen. Okay. Kæmpe, kæmpe amatør, for selvfølgelig åbner man bagklakken her. Man tror, den er sidehængslet, men det er den ikke. Prøv lige at tjekke det her bagagerum ud en gang. Det er jo for sindssygt. Og der er mere plads hernede. Et styks gigantisk bagagerum. Det går den altså ikke ned på. Og... manuelt bagklap, ikke? Det er meget smart. Bagsædepladsen. Ja, det er ikke fordi, jeg er et svin. Ja. Det er ikke fordi, jeg er et svin, men det er fordi, at der er mudder her, hvor jeg tester bilen. Bagsædepladsen her, ikke? Den er altså ikke dum. Jeg har sat bagsædet, som jeg vil have det. Udmærket plads. Her lidt Skoda Simply Clever løsninger på solgardiner. Men, altså plasten, den er hård som ind i helvede, og der er pianolak, og der er to USB-stikker. Det er vigtigt, hvis man har to børn. Smart lommeløsning her. Der er en lille bitte smule Skoda over det. Lys i taget, masser af plads. Den er virkelig, virkelig, virkelig rummelig. Det må jeg altså give dem. Jeg synes lige, vi skal snakke lidt mere om designet, inden vi er tøjet at køre i den. Nej, den siger også lyde, når man åbner den, når man lukker den, siger lyde hele tiden. Udefra, ikke? Udefra, der er det helt tydeligt,
at de har kigget på noget Hummer, de har kigget på noget Jeep, og tænkt, det eddermane var fedt. Det skal være maskulin, det skal være sådan, at man kan gå hen her, og så kan man tage fat her, hvis man har en meget lille hånd, og så kan man hive sig et eller andet sted hen, hvor der ikke er nogen grund til, at man skal hive sig hen. Faktum er bare, den skal se rugged og rough ud, og den står på ikke særlig store hjul, og det er egentlig meget fedt i en tid, hvor dækkene bare bliver større og større. Hvad synes I? Ser den fed ud? Går I bare og drømmer om en bil designet som en KGM Taurus? Smid en kommentar i kommentarsporet, og lad os så komme ud og køre i Kalorias for at se, hvor godt den egentlig gør det. Og så skal vi også lige snakke om prisen, fordi ja, det skal vi lige snakke om. Det er helt vildt. Sådan der. Startknap hernede. Vi skal nemlig have noget klimakontrol på. Og det er, fordi jeg ikke er så sikker på, at den siger det der til mig. Det skal jeg nok. Vi skal lige have noget klimaanlæg på. Det gør vi ved at trykke her. Auto. Hvor er det dejligt. Kan I se logoet? Ja, så kender vi da Sangyong igen. Okay, det blev så lige... Vi ruller lige vinduerne ned, og så lader vi lige naturen klare det. Det her sådan en, har jeg ikke set i overvis, sådan en, hvor man drejer til venstre side, når man skal stille det venstre spejl. Og til højre side, hvis man skal dreje det højre spejl. Det er så old school. Og i det hele taget, så sidder man lidt med indtrykket af en bil, og er en lille smule old school. Også det er ret. Det er jo gigantisk i forhold til, altså rettet en Peugeot 208 det her. Det er ikke fordi, det ene nødvendigvis er meget bedre end det andet. Det er bare længst at sidde i en bil med så gigantisk et ret. Materialerne er sådan mellem og pianolak. Altså det fungerer sådan set meget godt. Herover har du alle dine funktionaliteter på fartpilot. Herover har du alt til dit musikanlæg og så videre, altså alle de ting. Og det er lidt sjovt, for det plejer man jo normalt at styre i højre side. Og herover har du så til fartpiloten. Og så har du også lige herinde, hvor du kan justere, om du vil have det ene design eller det andet design, og hvilken triptæller og så videre. Meget klassisk, som det nu engang er. Her stor centralt placeret infotainmentsystem, hvor alt basically er integreret i her. Så klimaanlægget derude, og herinde har du så radio, dine forskellige, din EV mode. Og den er udstyret med en okay hurtig processor, men den er altså ikke hverken Tesla eller Voya snap. Der klimaanlæg, og så kører vi, og der er vist ordentligt købet sædekøling. On a day like today, der er det nice. En gigantisk knap her til din, hvad hedder det, nød, halløj. Aflæggeplads, USB-porte og 12 volt. Den har lidt det der rugged look, den vil gerne være noget terrænkæd. Og egentlig udmærkede sæder her. Og hvis du kører med passagerer, jeg ved ikke om det er specielt limo-agtigt, men du kan simpelthen justere passagersæde herfra, så guldkornene på bagsædet rigtig kan sidde og have god plads. Men lad os komme ud og køre i den, og så lige snakke lidt om, hvad det er for en størrelse. Batteriet er på lige under 74 kWh, og det giver en rækkevidde på 462 km WLTP, og det er sådan meget, som bilerne i klassen er. Og på bilerne i klassen, vi skulle tælle om, hvad det var for en størrelse. Og hvad brokker den sådan over? Hvorfor er der lyde nu? Er alt der lukket? Nå. Bil. Tesla Model Y. ID. 4. Det er det. Det er det lav, at den ligger. Motoren har lige under 210 hestekræfter, lidt over 300 Nm. Forholdstræk, så ekstra støj for fjeldstræk. Den er lidt rumlesyg og lidt støjende, og for nogle tid siden lavede jeg en stor test med alle de europæiske primære biler i det her C-segment, altså konkurrenter den her. Og der må jeg bare sige, at den her på komfortsiden altså er en lille bitte smule undervældende. På forbrugsfronten, ja, den er ikke voldsomt imponerende, den er heller ikke voldsomt undervældende. Den gør det egentlig rimelig anstændigt. Men altså, den er langt fra lige så effektiv som en Tesla Model Y, men den er heller ikke lige så talentløst lavet. Det er lyde! Men det er som resten af bilen pretty undamn eventful. Undtagen lydene, som bare er hele tiden mobildisco. Rolig her, Mike.
Så er der jo et, fuldstændig som Volvo i gamle dage, at når man skal skifte gear, skal man først i neutral, og så reverse, så bakker vi, og skal vi frem, neutral, så drive, og så kører vi. Kom nu bare, der er ikke nogen, der mellem gearskift har brug for at gå i neutral først. Du sætter den her i første gear, ned i frigear, og så ned i anden gear, og så op i frigear, og så i tredje gear. Shut the fuck up, eller jeg bliver aggressiv. Nej, den bussen er vist allerede kørt. Når vi taler om ladehastigheder, så kan du fyre 11 kW på hjemme i din AC-lader, og hvis du formaster dig ud i noget underwhelming køleskaber, og formaster dig ud i noget lytopladning, så kan du altså lade med 120 kW. Det er jo sådan set okay, det er bedre end for eksempel, hvor jeg free endnu en asiatisk elbil, du aldrig har hørt om. Det sjove med SsangYong er, at de har prøvet et par gange i Danmark, og så kom de, og så var de her, og så forsvandt det, for ingen skulle bede om dem, fordi de var på grimme, og så kom de, og så var de her, og så forsvandt det, for ingen skulle bede om dem, fordi der bare ikke var nogen, der skulle bede om dem. Men de insisterer altså på, at der må der være nogen, der skal bede om en SsangYong. Noget af SsangYong-lederne hedder den KG Mobility, eller KG Mobilitet, afhængig af lige, hvordan det skal udbetales. Det kunne være, at man lige skulle tale med deres pressechef om det, for hos Volkswagen, hvad hedder det? Volkswagen, og ikke Folkevogn mere. Så får man lammer, hvis man siger det. Hvor med alt er, hvem der skal købe den, det ved jeg ikke. Især fordi prisen starter ved 370.000 kroner. Og udgaven sidder I her, som er den med allermest udstyr, sniger sig op i lige under 400.000 kroner. Og helt ærligt, det er decideret historieløst at tro, at man kan valse ind på markedet og sælge en bil, som har et navn, som ingen har hørt for, og så lave prissætningen, så den er en lille smule højere end Tesla Model Y, Skoda Enyaq og hvad hedder det, Volkswagen ID4 eller Renault Scenic E-Tech, som i min optik måske i virkeligheden er den bedste bil i den her klasse. Det er talentløst et stærkt ord at bruge, men vi er lidt derhen. Jeg kan ikke se, at de får solgt 10 biler til den pris, som den er lige nu. Solgt straight up til private inden sommerferien 20. Det der, det er fartalarmen. Inden sommerferien 2024 er færdig. Og jeg vil faktisk godt gå så vidt som til at sige til efterårsferien. Og hvis de gør det, så er det udelukkende, fordi de sælger dem til nogle forhandlere, som får en klækkelig rabat. For ellers giver det simpelthen ikke mening. Det er egentlig ikke fordi, at det nødvendigvis er så urimeligt for den pakke, du får. Den her bils problem er, at den kommer med intet nyt til bordet. Der er ikke et eneste punkt, hvor den her gør det bedre. Medmindre man har hænder som en 3-årig, og man skal have noget at gribe fat i, når man står og læner sig op af sin, hvad hedder det, kølerhjelm. Vitterligt. Altså helt seriøst fucking jøst. Så ved jeg ikke, hvad den her bils unikke selling point er. For der er ikke et eneste sted, hvor den her bil, den er unik. Og normalt vil jeg sige, og jeg er ked af at sige det, men det er jeg ikke, fordi jeg synes det er decideret dumt, at man tror, man kan sælge den til den pris her. For ved I hvad? Det kan man ikke. Hvis KGM, man kalder bare KGM, KG Mobility skal have en jordeschak, også fordi altså, det her er en knastør vej, og alligevel så skrider den over hjulene, som om der var nogen, der havde spildt en klat olie. Hvis KG Mobility skulle have en jordig chance her på det danske marked, så 1. skal de fjerne de der fucking lyde. 2. så skal de bede fabrikken i Sydkorea om at arbejde med køreegenskaberne. Og 3. så skal de høvle rigtig meget af prisen. De skal ned på samme pris som BYD Seal U. Og fordi den her bil er en lille smule mindre, og egentlig kører specielt meget bedre, så vil jeg faktisk gå så vidt som til at sige, at de skal have en Litauen-pris på 299.000 kroner. For det er et nyt mærke. De skal ud og lave Conquest. Og hvis du skal betale 399.000 kroner for en Voya Free, så må den her aldrig nogensinde koste over 299.000 kroner. Og det gør den ikke, og derfor så er det min påstand, at de får ikke solgt 10 biler inden efterårsferien 2024. Og jeg er villig til at vade en god flaske rom på det, hvis der er nogen, der tør at tage
det væddemål. Så KG Mobility Taurus EVX, altså tårnbilen fra Sydkorea. Jeg er ikke overvældet, det må jeg bare sige.